Middelværdi eller den forventede værdi af den stokastiske variabel. Her er skærmbilledet fra forrige film, hvor vi havde om den stokastiske variabel. Jeg skal bruge det øverste eksempel, så jeg rykker det bare lige herned. Og det første eksempel her var jo der, hvor vi havde sådan et lykkehjul, man kunne dreje, og sandsynligheden stod med gult herover, men de stod også her i tabellen, beskrevet ved hjælp af den stokastiske variabel, som talte en talpoint. Givet den viden, der er hernede, kan vi så udtale os om, hvilken værdi vi egentlig ville forvente i gennemsnit, kan man sige. Og det er også derfor, man kalder det middelværdien, at denne her sådan stokastiske variabel ville antage. Altså, vi kan jo i hvert fald se, at jeg vil forvente, at den antager værdien 1 noget hyppigere, end den antager værdien 3. Simpelthen fordi sandsynligheden for at antage værdien 1 er 0,5, mens den kun er 0,15 for at antage værdien 3. Så det var sådan en mere intuitiv udgave, og nu skal vi se på, hvordan man kan regne det ud. Det viser sig nemlig, at middelværdien, som man øvrigt forkorter med sådan et my, det er også lige med den forventede værdi, e for expected value, af hvad jo er den stokastiske variabel x. Så middelværdien er det samme som den forventede værdi af den stokastiske variabel x. Og den udregner man ved, hvis vi lige tager udgangspunkt i tabellen her, den værdi, den kan antage gange sandsynligheden for, at den antager den værdi, plus den værdi, den også kan antage gange sandsynligheden for, at den antager den værdi, plus den tredje værdi, den kan antage gange sandsynligheden for, at den antager den værdi. Det skriver vi op sådan her. X1, lille x1, fordi det er en konkret værdi, gange, nu kunne jeg godt skrive sandsynligheden for, at x antager værdien, men det bliver meget bøvlet, så jeg skriver bare p1, plus x2, næste værdi, gange sandsynligheden for, at den antager x2, plus x3, men da der jo er op til uendelig mange, så skriver jeg bare lige tre prikker, og så slutter det her af med xn, kan vi kalde det. I det generelle tilfælde selvfølgelig. Gange sandsynligheden for pn. Hvis jeg bare holder fast i mit eksempel her, så er mit n lige med 3, og derfor var de her prikker helt overflødige, og så stod der bare x3 gange p3. Sådan. Men nu har jeg jo bare den generelle formel. Og det er en generel formel, hvormed man beregner de her middelværdier eller forventede værdier. Så lad os lige prøve at beregne den for vores eksempel hernede. My er lige med, eller den forventede værdi af vores stokastiske variabel, som tæller antal point ved et forsøg med lykkehjulet, er 1 gange 0,5 plus 2 gange 0,35 plus 3 gange 0,15. Det her giver 0,5. Det her giver 0,7, og det her giver 0,45. 0,5 plus 0,7, det er 1,2. 1,2 plus 0,45, det er 1,65. Så det er min middelværdi. En middelværdi, eller den forventede værdi, behøver altså ikke at være en af de tre værdier, den faktisk kan antage. Så det her tal kan man altså tolke som til at sige, jamen det bliver et sted mellem 1 og 2. Hvis nu de her point var det, man ville vinde, 1 krone for 1 point, og 2 kroner for 2, og 3 kroner for 3, hvis man så spillede uendelig mange gange, så kunne man forestille sig, at i gennemsnit ville man så have tjent 1 krone og 65 øre per omdrejning på lykkehjulet.